Lyset er skarpt. Min hovedpine giver mig lammelser i ansigtet. Lyde forstærkes og gør direkte ondt. Jeg bliver meget lysfølsom. Det brænder, og det er som at kigge direkte ind i solen. Jeg vidste ikke, hvad det var, og jeg frygtede, det var en hjernetumor eller en blodprop. Min hovedpine startede den 18. februar 2020. Det føltes som om, at min hjerne er ved at eksplodere. Overtryk. Smerter, kvalme, lammelser. Min hovedpine har sat begrænsninger for mit sociale liv. Jeg kan ikke læse på samme niveau som andre unge. Jeg kan ikke tage i biografen. Jeg kan ikke træne, som jeg har gjort før. Jeg kan ikke tage til fester, og jeg kan ikke være social på samme måde mere. Det var først, da jeg fik rådgivning og gik til lægen, at min livskvalitet blev bedre. For mig var det rart at få en afklaring på, hvad det var, jeg egentlig fejlede. Det er ikke normalt at have vedvarende hovedpine.